Fortet Café og Restaurant er et hyggeligt spisested beliggende i Karlslunde. Vi har både frokost og aftensmad på menukortet, og derudover serverer vi en lækker brunchmenu om søndagen. Vi kan også tilbyde lokaler til diverse festlige arrangementer, som f.eks. fødselsdag, receptioner, barnedåb og bryllupper. Ønsker du at vide mere om os og vores menu eller kommende arrangementer, så kontakt os på telefon 43 90 39 79 eller besøg vores hjemmeside på www.fortet-restaurant.dk. Fortet Café og Restaurant. Spis lækker dansk mad og nyd sydkystens bedste udsigt.